Bananfiskefilet, yum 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 yum. Bananfiskefilet. Bananfiskefilet. Banan banan fiskefilet. Bananfiskefilet. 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 En bananfiskefilet. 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 Bananfiskefilet inde i trut maven. Bananfiskefilet. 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 Langt væk. Bananfiskefilet. Også i dag. Bananfiskefilet. Bananfiskefilet. Og bananfiskefilet. Bananfiskefilet. Når du tror du har, tror du er slank nok. Bananfiskefilet. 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 Og banan og chokolade. Chokolade i mynte. Bananfiskefilet. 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 Pant på din gris. Bananfiskefilet. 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 Så kan du få en bar genbart. Bare lille Lotte Heise. Bananfiskefilet. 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 Og strøget banansovs. Bananfiskefilet. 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 Meget, meget filet. Bananfiskefilet. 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 Og en masse, masse. Og en masse, masse kokjo. Bananfiskefilet. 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 Ja, ja, ja. Bananfiskefilet. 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 Og også cykelture. Bananfiskefilet. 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 Bananfiskefilet og snegl oppe på østers. Bananfiskefilet. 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 Ja, bananfiskefilet. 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 Milkshake. Bananfiskefilet. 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 Der også. Bananfiskefilet. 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 Banantorskfilet. Bananfiskefilet. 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 Kæmpe stor filet oven på Morten Bøgeskov. Bananfiskefilet. Bananfiskefilet. Oven på Søren Fagli.
Bananfiskfilet, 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 bananfiskefilet, og bananfiskefilet, og bananfiskefilet, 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 ovenpå Morten Bøgskov, bananfiskefilet, bananfiskefilet, en masse kirsebær også, bananfiskefilet, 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 en masse super ribs, bananfiskefilet, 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 og toast oven på toast, bananfiskefilet, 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 sur toast oven på Søren Faglig, bananfiskefilet, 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 ristet toast med en minik, bananfiskefilet, bananfiskefilet, ja, bananfiskefilet, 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 og toast oven på Søren Faglig, bananfiskefilet, bananfiskefilet, bananasplit og banan toast, bananfiskefilet, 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 ja, ja, bananfiskefilet, bananfiskefilet, yum yum, bananfiskefilet, yum yum yum, bananfiskefilet, bananfiskefilet, yum yum, bananfiskefilet, yum yum, bananfiskefilet, yum yum, bananfiskefilet, yum yum yum, bananfiskefilet, yum, ja, bananfiskefilet. Med spare ribs kan man stege Carsten Hansen. Hvad sagt, kleine Lars Lykke? Carsten Hansen på en stegepande med en masse stegfedt og meget stegolie.
Ej, for det her bryder jeg engang halvvejs, så det er virkelig langt, der skal gå. Tværtimod, jeg har ikke lyst til at bryde et sted, hvor jeg knalder ned i jorden, og det gør ondt. Det har jeg slet ikke. Almost making first progress. Nu skulle jeg ikke være så langt fra at finde alle gagerne.
Jeg kan virkelig huske, at man skal gå her virkelig længe. Jeg skulle nok gå her, og der var faktisk gået 28 minutter, selvom jeg havde løjet noget med Kim Larsen og sang. Ja, ved du hvem jeg er? Nej. Midt om natten, ja det ved jeg godt. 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 Ja. Man skal gå super længe. Sådan nogle her støjer. Så kan jeg slet ikke se en gang lige nu. En gang til et skov, jeg tror den er næsten 100 meter fremme. Jeg får nok ikke så mange minutter brydning. Og ellers løg jeg meget for at forberede mig til at bryde. Der er indgangen. Der er så fuld af minikker i en skov. Der er så fuld af grønlænder. Grønlænder ekskrement inde i en skov. Den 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 den. Grønlænder drukkenbolde inde i en skov. Der er så fuld af sjov, når jeg giver tæsk til jer. Hallo, Aske henne fra Palet. Everybody want to dinosaur. Jeg er Aske inde fra Palet. Everybody want the dinosaur. Aske og alle fra Basims band. Everybody want the dinosaur. Jeg er Aske fra Palet og alle sammen. Everybody want the dinosaur. Som handler om et tyk vejr, der sker sommer og sol. Det bliver så varmt, at min pigment, den bliver rød i stedet for brun. Sommer og sol, det er det værste vejr noget. Sommer og sol, ja det hydrerer og kollapser uden at være bevidst. Sommer og sol, indtil jeg kunne være helt foruden på grund af sommer. Hvad sagde du, var lille Jeanette? Fluer og kalakker, de kommer ind på Davids værelse, så han er nødt til at hoppe for at undgå dem. Så alle kakalakker og de der termitter, så skal han hoppe rundt i lejligheden. Ja. Dim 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 d
dum di da di da dum di da di da dum da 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 dum da di di dum da di da di da dum da di di dum da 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 di da dum da di di dum da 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 di da dum da di dum da di da di da dum da di da dum da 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 dum di da dum da di da di da da di da dum da di da di da dum da di da dum da di dim da di do dum da di da di da dim da di do dum da di da di da dim da di do dum dum di da di da dim do dum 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 da di dum dum da di da di da dim da di dum dum da di da di da dum da di dum dum di da di da dum da di dum dum da di da di da. Nu er jeg... Jesus. Lejrebål. Jeg skal finde den der brydeplads. Det er godt nok langt vildt ude i skoven. Den kommer jeg så ud herfra. Følge sporene. Står. Står. Dum da di, dum di da di da, dum da di, dum di da di da. I like McDonald, McDonald. Han ligner næsten Jesper M. McDonald, McDonald, som næsten overhovedet ligner Jesper M. Ja, McDonald, McDonald, og mig fra Jesper M. McDonald, McDonald, du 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 du. Dumt. Lotteskov, det er jo midt om natten i en lortskov. Midt om natten. Du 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 du. Alle forsvandt, for de var i en lorteskov midt om natten. Alle forsvandt i en lorteskov, der fylder mig. De sagde til Chris McDonald, ja, men jeg vil ikke betale mig. Så kunne jeg gas der ikke gå på mig. Burger King og det hele world, world. Midt om natten. Du, du, du. Lorteskoven brækte mig. I totalt forvirret helt midt om natten. Jamen, Mikkel Hansen. Jamen, det er en lorteskov. Det er derfor, jeg ikke når at prøve. Jamen, det er en stor, stor lorteskov. Hey, Mikkel Hansen. Får du se en helt tæt på? Midt om natten. Død, død. Vil du gerne se en helt tæt på? For der vi har. Ja, så hop i din lejlighed. Ja, da, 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 da. Da, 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 da. I told you I wanna be sweet. Give it on favorite handball player. I am to make it better. Tell me I could make you sweet. Oh. Ooh. Heh heh. Ooh. Heh heh. Ooh. Heh heh. Ooh. So I can make sweet. You know I've been a real bad girl. Fra jul på Vesterbro, men stadigvæk. We can make it better. Fortæl mig, hvornår jeg skal give dig et slatisk. Men I can make sweet. I know I've been a real bad girl. Selvom jeg var onkel Stuart. Forever. Make your life a disaster. Tell me I can knock you out. Du du du. Du du. I wanna punch you. Du du du. Ill here and here. Ooh, what did you say, Minique?
Jeg står over. Nå, jeg kan ikke. Jeg stikker på.
Boom, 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 boom. First production in the weekend at the front.